Jeg kan ikke lide det helt. Jamen, ser du, jeg har den lige om lidt, ikke? Skal jeg være seriøs samtidig? Det bedste ved Sebastian, det er helt klart hans humør. Han er altid glad og smilende. Hans viljestyrke, altså når han sætter sig for noget, så gør han det, og han gør det 100%. Jeg spørger sådan noget. Jeg tænkte bare, jeg skulle sige noget. Lidt mere hen. Lige præcis sådan der. Og Sebastian, han er vekseldyr. Han kan blive til alle slags dyr, afhængig af, hvilken rolle han gerne vil være. Ikke? Det er dyr, der ryger et hul, når der skal vaskes op. Så kan han være det dyr, der skal shine, når han gerne vil ses og have nogle likes. Så han er alle dyr. Hvad skal jeg? Det er der nu. Prøv lige at sige det. Bedste med Sebastian. Hvor? Jeg er klar. Sebastians dårlige side. Han rydder aldrig op. Det kan godt være, han synes, han rydder op, men det gør han ikke. Hans kommentarer er altid, det er lige meget, mor. Det er lige meget, mor. Vi gør det bare i morgen. Hvad er nu det første spørgsmål er? Ved du, må jeg slå dig ihjel, hvis du har gjort det eller andet? Jeg sidder og kigger i kameraet, mor. De bedste stunder med Sebastian, det er helt klart, når jeg banker ham i slåskamp. Det er jo altid mig, der er den overlegne, og sådan har det jo været lige før vi var helt små, og sådan vil det jo nok også stadig fortsætte, ikke? Hej kamera. Hvad var det nu spørgsmålet var? Hvad er din bedste oplevelse med Sebastian? Mig og Sebbe laver mange åndssvage ting sammen. Vores ture alle mulige steder her, de skulle... Vores Skans-ture og sådan noget, de er gode, de er sjove. Der tager jeg med igen næste gang. Sebastians svagside? Jo. Er det bare en af dem? Har du optaget den nu? Og så laver vi den lige om, ikke? Det bedste ved Sebastian, det er, at han er meget omsorgsfuld. Han er også hjælpsom. Han tænker også meget på andre folk, når de har brug for hjælp. Det er flot galt helt rigtigt. Undskyld, jeg troede, jeg kunne holde mig. Jeg skal... Hvad er det bedste ved Sebastian? Hans humor. Ja, hans humor. Sebastian har en genial humor. Det er så morsomt. Den er så dårlig. Ja, ligesom vores forfærdelige humor. Og hans personlighed. Han er den bedste ven nogensinde. Man kan stole på, og man kan altid komme til. Og han ser altid det bedste i alle folk. Han ser aldrig noget dårligt. Hvad er det, som du gør Sebastian til noget særligt? Det må da være, fordi han er min søn. Nå, okay, det skal også handle om ham. Så er han jo en mega god kammerat, og som retfærdighedssand vil altid gerne have, at folk har det godt. Han er unik, han er charmerende, han er en charmerende dreng. Det er helt klart hans stille væsen, rolige sind og glade humør. Så hvis han ikke havde det, jamen, så var han jo ikke Sebastian. Sebastian han er noget særligt, fordi han er en super god kammerat. Betænksom dreng, pligtopfyldende, hader uretfærdighed og ja, en svær svigermorsdreng. Det er helt sikkert, fordi jeg er hans storebror. Uden mig, så var han jo ingenting. Altså, så var han jo bare lille Sebastian, ikke? Så det er jo helt klart min skyld, at Sebastian er noget særligt i dag. I det hele taget bare hans personlighed. Den kan han være stolt af. Den kan han godt komme langt med. Han er en dejlig person at være sammen med. Han er lidt anderledes end alle andre. Han tænker lidt anderledes end alle andre, og på den positive måde. Han går ikke bare med flowet. Han gør det, han ligesom føler for, han har lyst til. Han gør det ikke, fordi alle andre gør det. Han gør det, han har lyst til. Det gør ham specielt. Jeg ser altid mennesker fra en positiv side, i stedet for en negativ. Bare hans samlede personlighed gør ham til noget specielt, og en måde at være på. Han er ikke som alle andre. Han er helt unik. Sive? Mange gange. Tillykke med dagen. Sebastian. Jeg håber, du får en Magnum-god. Dag. Sepp for pokker. Tillykke. Jeg ved, jeg kan banke dig til hver en tid.